skal sidde i den der... Nå, det gad så ikke, han tog så bare det ikke. Hvor skal sidde, og så skal jeg ramme ham. Nej, Magnus, jeg sætter mig her. Kom væk. Ja, Gulli, du er nødt til lige at styre lidt med din aggressivitet. Nej, Gulli, du skal længere væk. Du skal ikke bare plukke mig. Jeg sidder i den her. Gulli, jeg tror, du er nødt til at gå lidt længere. Shit! Hvor har han på mit hoved? Gulli, du er ved at skyde efter den, mand. Jeg ramte. Guldfisk-stil. Det kan du så se. Okay, nu skal vi forbi hønsene. Shh, jeg har set mig. Shh. Hej. Ja, hej. Gulli, ud. Hej. Imens. Skal lige dog. Gulli. Ja. Der var fandme god, Gulli. God mening. Se, nu skyder kameramanden. Shit, okay. Nu tager jeg nok på. Der ligger ned. Okay. Indlæg. Jeg lavede bryst. Shit, mand. Jeg er sgu nødt til lige at lægge den. Ja, Gulli, jeg skal bare lige rette det, jeg sidder i. For fuck's sake. Sådan der. Good feel in the night. I do. Du kan se. Jeg kan tage på. Magnus, som man ser knockoutet. Hej. Okay, du skal nok få lidt længere væk. Wow! Shit, Gulli! Du er sindssyg! Nej. Se den her. Faktisk mega vildt skidt. Magnus, du tager frispark, jeg er målmand. Målmand skills. Oh. Gulli, det er godt lavet. Og Gulli, dengang takker vi af for guldfisken. Skills. Hvad har du sidste til at sige, Gulli? Han er faktisk rimelig dårlig. Jeg har oplært ham. Og hvad vil du nu sige med en ny bil? Nå, det er en ny bil. Min far købte. Han har købt en Ferrari. Han vandt i lotto, det er fucking vildt. Han vandt det. Nå, så vi ses, Gulli, var. Lav lige en sidste hilsen. Okay, nu skal vi se, hvad hans vildeste hilsen.